Velkommen til Vejledningsfunktionens webinar om patientjournaldata. I dette webinar om patientjournaldata vil vi komme ind på følgende områder. Hvad er patientjournaldata? Hvor findes det? Og hvordan får man adgang til det? Patientjournaldata består af enkeltpersoners helbredsforhold og andre fortrolige oplysninger. Det er alt data, der vedrører patientbehandlinger, eksempelvis lægejournaler, sygeplejejournaler, registreringsskemaer, røntgenbilleder og epikriser. Biologiske prøver er ikke omfattet af patientjournalen, men resultaterne af analyser og undersøgelser af biologiske prøver er en del af patientjournalen. Hvor findes patientjournaldata? Patientjournaldata kan indhentes fra mange forskellige steder. Det kan være direkte fra afdelinger og klinikker, men også fra de regionale Business Intelligence-kontorer, også kaldet BI-kontorer, der leverer data fra sygehusenes IT-systemer og råder over en række regionale databaser. Meget af det sundhedsdata, der er tilgængelige via de nationale sundhedsregistre, er også tilgængelige gennem de regionale databaser ved BI-kontorerne. Der leveres data til klinikere, hospitalsledelse, regionale direktioner og politikere, men data kan også udleveres til forskningsbrug. Der kan for eksempel leveres datasæt til udsendelse af spørgeskemaer til en bestemt patientgruppe eller data om laboratoriesvar. For at kunne få adgang til journaldata kræver det nogle godkendelser forinden. Først og fremmest kræver det en fortegnelse. Alle projekter, der behandler eller opbevarer personhenførbare oplysninger, skal anmeldes til fortegnelsen. En fortegnelse er en opgørelse over behandlingsaktiviteter og indeholder oplysninger om, hvem der behandler personhenførbare oplysninger, hvilken data der anvendes og til hvilket formål. En undtagelse er projekter, hvor der udelukkende bruges anonymiserede data og skal ikke anmeldes til fortegnelsen. Fortegnelsen findes i regionerne og på universiteterne. Private virksomheder skal selv føre fortegnelse. Anmeldelsesprocedurer og skemaer er forskellige blandt regionerne og universiteterne. Hvor du skal anmelde dit projekt afhænger blandt andet af, hvor du er ansat. I Region Syddanmark er anmeldelsen til fortegnelsen forankret lokalt på sygehusene, men det i andre regioner er samlet regionalt. Ifølge sundhedsloven kan patientjournaler bruges til forskning, statistik og planlægning. Det kræver en tilladelse at få videregivet patientjournaldata. Tilladelse til videregivelse af patientjournaldata overgik i juni 2020 til regionsrådene. Tilladelsen skal søges i den region, hvor man som forsker har sit virke, og dette gælder også, hvis man skal søge om udvidelser eller tilføjelser til sit projekt. Udvidelser og tilføjelser gælder for eksempel udvidelse af tidsperioden, antallet af patienter i projektet eller adgang til yderligere oplysninger. Derudover skal man huske, at man kun kan få videregivet det data, der er relevant for ens studie. Det vil sige, at man kan ikke bare få videregivet hele journalen. Man skal være opmærksom på, at der kun gives tilladelse fra regionsrådet til, at du som forsker må få videregivet oplysningerne. Det vil sige, at forskeren selv skal arrangere videregivelse med den afdeling, der har data eller BI-kontorerne. Det kan derfor være en god idé, at man i god tid tager kontakt til den afdeling, hvor man ønsker patientjournaldata fra, så man er sikker på, at der bliver sat tid og ressourcer af til at indhente data og udlevere den. Der er nogle undtagelser, hvor det ikke kræver, at der søges om tilladelse til videregivelse hos regionsrådet, før at man kan få adgang til data. En af undtagelserne er samtykke. Det kræver ikke tilladelse til videregivelse, hvis patienterne har givet skriftligt samtykke til videregivelse af patientjournaloplysninger til det konkrete forskningsprojekt. Samtykke indhentes direkte fra patienten og frafalder senest et år efter, hvorefter der skal indhentes et nyt skriftligt samtykke. En anden undtagelse er kvalitetssikrings- og kvalitetsudviklingsprojekter. Ved et kvalitetsprojekt skal der ansøges om tilladelse til videregivelse direkte hos direktionen på det behandlingssted, der har de ønskede oplysninger. Den tredje undtagelse er kvalitetsdatabaser. Hvis der ønskes oplysninger fra en godkendt kvalitetsdatabase, f.eks. regionernes kliniske kvalitetsudviklingsprogram, rettes ansøgning direkte til databasens administrator. Den sidste undtagelse er videnskabsetisk komités godkendelse. Hvis der foreligger en videnskabsetisk godkendelse, hvor i tilladelse til videregivelse af patientjournaloplysninger er inkluderet, så skal der ikke søges godkendelse hos regionsrådene. Dette var Vejledningsfunktionens webinar om patientjournaldata. Tak fordi I så med.